1964, og det var sådan, at man var dengang i 1964, måtte man ikke spille noget første juledag. Jo, det var også godt anden juledag. Så de startede kl. 12, det var i august, og de startede kl. 12 i Tivolis koncertsal. Nå, vi skal til sagen og byde velkommen. Lad os sige rigtig hjertelig velkommen her til Dyrehavsparkens friluftsscene. Det er den sidste tirsdagskoncert i år, og jeg har fortalt om forskellige praktiske ting. Der er rabat på borger, der er byer herovre, og vi håber stadigvæk at få solgt nogle flere, så vi skal køre rundt med alle de kasser i bilen. Det er ikke til at holde. Og vi forsøger også at ende på Frederiksberg på rundlinjen. Her er vores alle sammen Jørgen de Mylius, der vil præsentere kontoret. Tak for mig. Jeg tror, at når jeg får sådan en modtagelse, en klapper så meget, så tror jeg, jeg skal lige at gå ud igen, hvis jeg kommer ind. Ja, gør det, ja! Ej, hvor er det hyggeligt. Ja, jeg er rigtig glad for, at jeg ikke er blevet helt tør endnu, vil jeg så sige, fordi jeg var også konferencier sidste tirsdag, og der var det som om, at Atlanterhavet, det faldt ned her. Eller også var det Stillehavet. Der var i hvert fald et stort hav, der faldt ned, der kliftede spillet her. Så, men nu er det en ny tirsdag, og det er den sidste i denne her omgang. Og der er udsendt det også en hel bog, det er jo for 10. år, det er jo ret fantastisk. Men det er jo også sådan, at Dyrehavsparken, de var jo med helt fra starten med rock'n'roll, og det var der ikke mange andre, der var. Ja, der var lige Radio Mercur, men det var så ellers også det eneste, der var med dengang. Men altså allerede i slutningen af 50'erne, der var der gang i Memphis and His Gentlemen og mange andre i Valhalla og hvad de hedder, alle de her steder. Og så var det jo, at Sir Henry kom og spillede Let's Go, og så kørte det bare i mange, mange, mange år. Ja, men den historie, den er meget lang, og den kan fylde en hel bog, så den skal jeg skole for i dag. Til gengæld vil jeg gerne sige, at det har været igen været fantastisk. Det har ikke været dårligt vejr hver gang, og jeg synes, det var meget, meget usædvanligt, at det var så meget regn sidst. Men i dag, der er vi kaldt på vejrguderne, og ja, og den næsten høje glødelampe, den er jo ude. Og jeg er så glad for, at vi stadigvæk er i stand til at få en naturelle mange rock'n'roll fra dengang det hele startede. Og det gjorde jeg også selv, og jeg havde den store fornøjelse at lancere alt det her 60'er rock'n'roll efter skoletid, og hvad de hed, top 20-listen kom nogen ind på, hvis de var rigtig populære og sådan noget. Og derfor er det jo en stor glæde for mig også at stå og opleve, at den musik, jeg selv spillede, og som rigtig mange lyttede til dengang, den stadig lever i den grad. Den dufter godt, den lyder godt. Og her har vi altså et orkester, der for længe siden fejrede 40 års jubilæum. De var altså ikke med, de var små drenge dengang, jeg sad og spillede. Men 40 år, det er også noget. Jeg er 43 år, eller 43 år, det kan jeg næsten regne ud. Og der er de altså, og så går de endnu længere tilbage. Jeg ved ikke, om I kan se Bill Haley-krøllen der. Ja, så jeg er sikker på, at der kommer noget Bill Haley. Bill Haley også. Men det er i hvert fald rock'n'roll fra The Vintage Times. Mine damer og herrer, må jeg præsentere Chimbos Ring. Thank you.
Hold da op. Ja, hvor mange troede vi var døde? Det er de samme mennesker. Alright, ja. Men det er jo altid godt at komme godt fra start. Jeg håber, at I kan lide rock'n'roll. Jeg vil lige være kigge på rock'n' roll fra før. Og så her havde jeg så congratulations. Det er bare et klasse stof. Så vi hopper ind i det, der hedder Dårlig Storting i stedet for. You won't.
Tusind tak. I dag godt mærke til det her dansetil til sidste, der var fuldstændig stor en. Vi prøvede jo at komme med i Vilde Dans. Vi er jo meget enige, at det er fundament for dansomænd. Så kom vi ikke noget svar tilbage. Det var ikke sådan nok. Jeg kan lige fortælle, at vi er her i Tjekkos og har været på en lang turné på 3 måneder i både Danmark og Tyskland. Det vil sige, at vi spillede på Gættertrag og Møntefærgen og sejlede frem og tilbage. Så, 3 måneder. Det kommer en sang, jeg har glemt teksten til, men vi spiller den alligevel. Og hedder sig hej til den angst. Vi er kommet og så det nu, vil jeg sige. Du er hjertelig velkommen her. Tjekko Survival er dybest set et bistandsprojekt, hvor man lærer hinanden bedre at kende. Vi er meget glade for at have væk. Efter i aften er han ikke med mere. Det er sådan en historie. Det skal være en overraskelse. Det bliver det sikkert også. Nu skal vi have lidt romantik, mine damer og herrer. Især for de smukke damer her i aften. Her kommer en, der hedder My Special Angel. Paradise.
pludselig fundet ud af, hvorfor det gik over i mål, men det blev rådet G. Men det er G-strang, den er gal med. Den på gitaren har det her for godt. Okay, nu skal vi lave et dejligt nummer, der hedder 64, der hedder Love Potion nummer 9. Og kender I den? Okay, ja. Okay, ja. Der følte vi på en turné op i Norge for et par år siden, hvor vi delte scene med et lokalt band, der hedder Vaseline. Det er sådan en slags, det er ikke noget fræk historie, det er faktisk rigtigt, det er en slags norsk psykedur, kan man sige. Men der hed sangen ikke Love Potion nummer 9, der hed den Grå Pølse nummer 9. Det er bare roligt, det er originalversionen her. Love Potion nummer 9. Det er rart, I kan huske de sange, der var populære, inden der var corona. Det er længe siden. Jeg skal nu præsentere jer for den dejlige rock and roll band, Jimbo Survival fra Herlev, Tennessee. Mine damer og herrer, Carsten Larsson på lige guitar. Værsgo! Og ved siden af ham, på special guest star saxophone, Jesper Dugold. On the swing and bass guitar, my buddy, Ken Stanley Jensen, Stanley the Man! Og om bag formålet, en mand, der bare har siddet hele aftenen. Nu skal vi hilse på her, Dr. Philip Knudsen, on drums. Jeg håber, at I fik aftens allerførste hånd til rock'n'roll i rettet fra Herlev, Ingvar Chippo Christensen. Thank you.
Skal vi have en til? Så er vi godt varme op til rock and roll for lidt, ikke? Er det ikke en dag i aften? Sol skinner rock and roll, det bliver ikke bedre. Og for nogen er der også nogle kolde øl. Vores køleskab var lukket. Det er erfaring på sidste gang. Det er været stor fornøjelse for os at spille på jer. En fortsat god aften. Vi slutter med en, der sikkert husker fra way back when. Og for goodness sake!